Well, ladies and gentlemen, we have our first men's semi-finalist in Sean McDonald. So who will join him in our next match? It's our second men's quarter-final. And now we're going to please welcome to the stage a man from Poland and the winner of both the Challenge and Development Tour. It's the Bolt, Sebastian Bielecki. And please welcome to the stage his opponent, a former Swedish Open champion from Sweden, strongman Dennis Nilsson. Så er vi tilbage igen her til den anden kvartfinale ved herrenes Denmark Open, og i billedet har vi tættest på her svenske Dennis Nilsson. En mand, der har stået på sådan en scene, jeg har lyst til at sige hundredvis af gange. Det har han nok ikke helt dog, men det er der henad. Han har været med i gamet i mange år. Win more World Masters, jeg er i tvivl om, han har spillet Lakeside også. Det har han to gange, og har en enkelt gang deltaget ved PDC's verdensmesterskab, så har jo virkelig, som du siger, erfaring fra de helt store scener. Og på den anden side af hockeyen, det er det så ikke helt. Men bagved ham i det her tilfælde i hvert fald, polske Sebastian Bielecki. Ja, en 18-årig, og så får jeg lyst til at sige forhåndsfavorit. Jeg tror, du havde ham som tredje rangerende på din optagsartikel over favoritfeltet til herrenes Denmark Open. Men så alligevel dagen, når man sidder og ser det her lineup, så er der jo et eller andet, der sådan visker ind i baghovedet, at den er måske ikke sådan helt lige til for vores unge polske ven. Nej, overhovedet ikke. Altså, Dennis Nilsson er en af de helt store ubekendte ved den her turnering. I den forstand, at han har ikke været særlig aktiv det seneste års tid, var ganske for mit vedkommende overraskende ikke deltagende ved Q-School, og missede også de første turneringer på den her sæsons PDC Nordic and Baltic turneringer i Slangerup i øvrigt. Og på den baggrund, der er det svært at sige, hvor befinder Dennis Nilsson sig rent formmæssigt. Men når han har spillet sig frem til kvartfinalerne her, jamen så er det et udtryk for, at han er velspillende. Og når Dennis Nilsson, han er velspillende, jamen så er han en kandidat til alle de WDF-turneringer, han deltager i. Og velspillende var jo lige nok til argumentet for, at du havde vores polske Sebastian Bielecki. Som ikke er englænder i øvrigt. Der er nogen på Dart Connect-systemet, der lige skal have rettet flaget dernede. Til gengæld er Dennis Nilsson heller ikke, hvad det nu end er, nordisk filmansat. Nej, som vi kom frem med Sebastian Bielecki. Det er jo hans tårnhøje niveau, der skal drible ham igennem det her. Jeg bemærkede lige, da de gik på scenen begge to, og Sebastian skulle hilse på Dennis Nilsson. Man fik jo næsten indtrykket af, at det var en dreng fra børnehaven, der var kommet op i det store skolegård. Men vi ved jo bare, at hvis han rammer sit niveau, Sebastian, så vil Dennis Nilsson også kunne få svært ved at være med. Måske Dennis Nilsson har lidt mere på den mentale front, kunne man antage. Og gøre med, hvis det skulle blive aktuelt at trække kampen hjem i en gyser. Jamen helt klart. Altså det, der så alligevel taler for,
Sebastian Bialetski, det er, at han har tidligere i den her sæson blandt andet været i kvartfinalen ved UK Open i PDC. Altså, det er en spiller, som trods sin unge alder har et topniveau, som altså er helt op at ringe. Han, i den her sæson alene, der ligger han med et gennemsnit, altså et sæsongennemsnit på 90. Og det er ikke noget, Dennis Nilsson, han nogensinde har været i nærheden af over en hel sæson. Så jo, det skal være rutinen, der taler for, at Dennis Nilsson, han kan gå sejrigt ud af det her opgør. Men på den anden side, så Bialetski, han spiller også som en, der har været i gamet, altså lige så længe som Nilsson har. Og lad os se, netop svenske Dennis Nilsson, vil jeg sige, skal faktisk tage de 52 som check-out her. Sebastian Bialetski spiller sig ned på 16, og Monique, han napper den, han får chancen. Til gengæld ikke nogen ideel start. Dennis Nilsson skal altså have dobbelt 20 for at bringe sig foran 19-0. Det får han til gengæld også. Det er, jeg vil lige ved at sige stærkt, det er det jo ikke for alvor, men det er jo på et hængende hår. Ja, og man kan sige, at han lukker sit eget udlæg i 18 dart, hvilket betyder, at Bialetski, han får kun de her 15 pile. Han ville have fået chancen selvfølgelig, hvis han var kommet til, så havde han kun 16 tilbage, så Dennis Nilsson var oppresset. Så får vi altså et udlæg her på 177 fra Sebastian Bialetski. Er det for tidligt at begynde at tale om nidart, Jesper? Ja. Det var det korte og kontante svar. I øvrigt, så kan jeg kun opfordre til, at hvis man sidder derude og har spørgsmål, inputs eller kommentarer eller andet undervejs, så byd endelig ind. Det kan man gøre på i kommentarsporet til den her YouTube-stream. Det kunne være fedt. Det gør altså oplevelsen meget sjovere, når vi også kan få input fra jer seere. Lige nu der kan jeg se kommentarsporet, det er domineret af polakker, og det er begrænset, hvad jeg kan drage ud af det. Og når vi kigger på gennemsnittet her, Daniel, så er der heller ikke nogen tvivl om, at Sebastian Bialetski er startet på et meget, meget højt niveau, på trods af, at han er bagud i opgøret her. Se alligevel her, Dennis Nilsson, om han kan få en af de helt store ind. Det kræver nok en trippel mere. Han står i 18'eren her. Det er så skængeligt skidt. Retter godt op ned i trippel 19 her. Han spiller sig på 62, og det burde være et fornuftigt udgangspunkt for Sebastian, når han kommer til skiven igen næste gang. Det er skidt af Dennis Nilsson ikke at få mere ud af den. Lad os se her, mulighed i dobbelt 16. Og den rammer han i første hug. Udligner til 1-1 Sebastian Bialetski. Ah, man må lidt på hatten, Jesper. Det er fremragende, at en 18-årig knægt, han bare går ind så uimponeret til den her opgave. Og det er jo et udtryk for en, hvad kan man sige, en global udvikling i dartsporten, hvor vi selvfølgelig har Christoffer Tajski som den helt store polske frontfigur. De seneste år har en anden polak, Krzysztof Kaczuk, også spidt sig på i verdenstoppen. Men den her knægt, han har et potentiale, som nu må vi se, hvad tiden viser. Vi har før udråbt store talenter til kommende verdensmester, så det vil jeg ikke gøre, fordi Der kan ske så mange ting, men Og nu sidder du her, Daniel. Ja, det er rigtigt. Men potentialet hos den her unge knægt, det er uomtvisteligt. Ja, det må jeg bare sige også igen her, 140. Han ser jo fuldstændig fokuseret og rolig ud i sit blik. Ikke noget forkrampet kast eller noget som helst. Og Jesper, lige en enkelt gang til for prins Knud. Vi har fået spørgsmålet igen. Er der nogen danskere med her i kvartfinalerne i herrerækken? Jamen, vi letter lige på klaphatten og siger, at det er der. Vi kan se frem til, i det næste opgør, vi skal have på scenen, der har vi altså danske Sten Lysen. Lad os lige se her, det er altså
endnu en gang. 140. Tre i træk af dem, så hjælper det også på det, Daniel. Ja, så er man han, godt med. Nu skal han til gengæld til at holde igen med 20'erne. Vi ser ham formentlig start i... Ja, hvad skal vi tro, Daniel? Jeg tror faktisk til 15. Nej. Nej, han starter i en 3'er. Det er jo frisk tilbage i 20'erne, så op i dobbelt 20. Men ikke den store panik. Dennis Nielsen har ikke chancen for at afgøre det tredje læg i denne indgang. Han får alligevel lagt lidt pres på, og lad os se, om det kan ryste den 18-årige polak. Ja, nu har jeg altså fået en 13, der er det, Jesper. Ja, den er der, og det tror jeg, det er rigtig vigtigt for ham. Ja, det er det i den grad. Han bryder jo udlægget, og nu er han, hvis ikke han var favorit forud for kampen, så er han det i den grad nu. Og jo, som vi også kan se, mere end 10 points forskel i de to spillers gennemsnit. Selvfølgelig også tidligt i kampen. Og jeg tror, hvis Sten Lysen står derude og holder øje med det her opgør, det er jeg ikke helt sikker på, at han gør, men hvis han gjorde, så tror jeg, at han er ganske godt tilfreds med, at han ikke risikerer at rende ind i Sebastian Bialeski i semifinalen. Jamen, jeg tror ikke, der er nogen, der har lyst til at møde Sebastian Bialeski, hvis jeg skal være helt ærlig. Som han har spillet her, jamen, så er han jo favorit til at tage titlen. Men trods alt også godt at se Dennis Nielsen tilbage efter en, hvad der har ud af, eller udefra set har lignet en pause fra sporten, så er han altså tilbage i Danmark, har tidligere i år deltaget ved en enkelt Europatur i PDC, men ellers er det meget begrænset, hvad vi har set til ham. Og det er jo en spiller, som er garant for et højt niveau, og som i den grad kan være med til positivt at promovere dartsporten i Sverige, hvor de jo også har profiler som blandt andet Andreas Harrison og Daniel Larsson i det hele taget, så svensk dart, det står rigtig godt i de her år. Det er, vi må altså bare tage hatten af for den her unge mand. Det er et tårnhøjt niveau, han viser os i dag. Ja, apropos gode svenskere, så glemte jeg jo at Ricky Naumann, som også er i en kvartfinale. Det er den sidste kvartfinale mod den tidligere PDC Tourcard indehaver James Richardson. Men før vi når så langt, så er det dobbelt 20 her for Sebastian Bialetski. Og han brænder den, men mund ikke. Han får chancen igen. Jeg synes ikke, vi har set det tårnhøje niveau for Dennis Nielsen. Skal altså have triple 17, nej, efter der er 84, og kan således ikke lukke. Og Sebastian Bialeski med tre ren bil på dobbelt 20. Nej, men det er decideret fremragende, det vi ser. Og så snakker vi om, at vi har et stort talent i danske Nikolaj Jørgensen, som for kort tid siden vandt Denmark Open, efter han sidste år vandt Denmark Masters. Og jo, han er et stort talent. Men en ting det er at være et stort talent. En anden ting det er allerede som 18-årig at have etableret sig i noget, der minder om verdenstoppen hos seniorerne. Ja, det er altså en markant forskel. Og man sidder lige og tænker, at Dennis Nielsen laver 140. Det kan være, at han er på vej mod et comeback, men det bliver bare prompte afvist af hans unge svenske ven. Og bare lige for og i tale sætte noget af kvaliteten i det her opgør. Dennis Nielsen, han lagde ud med en 18 dart, men siden da, så har Bialetski altså vundet i 17, 15, 16 dart. Det er et gennemsnit isoleret set omkring 94 point siden da for Bialetski. Men altså, han spiller også godt nu her, Dennis Nielsen. Ja, det må vi sige. Og det er jo en fornøjelse at få muligheden for at se Bialetski i
i egen høje person i den her weekend. De kommende måneder, der vil vi også komme til at se ham optræde på PDC's Europatur. Og jeg har svært ved at forestille mig, at han ikke har et tourcard i den allerede næste sæson. Så det er formentlig på lån tid, at vi har ham i WDF-systemet. Og lad os se her, om han kan tage en check-out på 143. Det kan han ikke, og det betyder altså, at Dennis Nielsen får chancen for at reducere til 2-3, hvis han kan gå ind og lukke de 64. Og så er det altså dobbelt 8, to pile på den. Den første sidder lidt skidt for ham, tager et skridt til siden. Og så er det altså reduceret til 2-3. Ja, jeg skulle lige til at stille spørgsmålet. Inden vi vifter for meget med det svenske flag i dag, så skal vi lige huske, at udlægget her i 6. læg, det er altså Sebastian Bialeskis, og han har en rigtig, rigtig fornuftig mulighed for at køre den her i sikker havn med en 4-2 sejr. Ja, man sidder ikke med fornemmelsen af, at Dennis Nielsen, han skal regne med at få meget mere end 15 pile. Altså højst, hvis han skal bryde udlægget her, så det er... Så skal det være den ubekendte omkring lukke nerverne, når det er matchpilene, der rammer. Men når det så er sagt, så er det jo ikke, fordi han har vist særlig mange nerver på noget som helst tidspunkt. Og han har jo også en historik, der gør, at han er vant til at afgøre kampen, ellers så står man selvfølgelig ikke på scenen i dag. Det er trods alt de afgørende lukkepile, der bringer en frem i rækkerne. Og så har vi jo et vinderen af første kvartfinal opgør, Sean McDonald, siddende lige nede for scenen med ryggen til. The Punisher. Og nu nævnte jeg tidligere, at Bialetski, han var i kvartfinalen ved UK Open i PDC tidligere i år. Altså der besejrede han blandt andet spillere som Ian White og Ryan Searle og tabt meget, meget knebent 9-10 til William O'Connor i kvartfinalen. Han var et enkelt læg fra at spille sig i semifinalen i en major-turnering i PDC. Ja, det er ganske imponerende. Dennis Nielsen her skal altså have en af de helt store med. Om det skal være 140 eller 180, det ved jeg ikke. Men hvis jeg kan servere det hele på et sølvfad, så skal der snart ske et eller andet. Og Daniel, var det afgørelsen på kampen, vi så her? Ja, det ligner det. Det er meget svært at se, at Dennis Nielsen, han skal komme tilbage herfra. Minimum 6 pil til Sebastian Bialeski herfra. Men de skal selvfølgelig tælle lidt mere end tilfældet er her. Ja, det er altså anden gang nu, hvor han ikke får tripler med. Men så længe Dennis Nielsen ikke har i sinde og virkelig skulle op for... Ja, nu har han ikke muligheden for at spille sig ned på en lukning her. Det vil sige, at Bialetski, han har igen minimum 6 pile herfra. Jeg tør altså godt kalde den her med polsk udgang. Jamen, jeg har svært ved at modargumentere, Jesper. Lad os se her, 80 tilbage, og nu skal han for alt i verden bare ikke lave en triple 20. Spiller sig sikkert ned på 40 tilbage, og han har altså med sikkerhed chancen igen, Sebastian Bialeski. Dennis Nielsen på 175. Det er ikke imponerende. Jeg vil sige, det er helt fair, at det er den 18-årige polske stortalent, der tager semifinalebilletten, hvis han kan lukke de 40 her. Smed den første pil over. Anden pil under. Ja, lad os se her, dobbelt 10. Nej, Daniel. Og jeg synes, der har været tendens til det her læg, at det har ikke set godt ud, efter han kom rundt i 200. Nej, men da du snakkede om de her naver hen mod slutstregen, jeg synes heller ikke, det er udtryk for. Altså, det ser man jo bare, at der vil jo være de her udfald. Og så er jeg nødt til at sige, med en lidt mere kynisk modstander i Dennis Nielsen, så havde Sebastian Bialeski altså været i gang med at spille det 7. læg lige nu. Får altså afgjort kampen her i 22 læg. Det er en lidt ærgerlig udgang, for han spillede hammerende god dart de første 5 lægs, vi så på scenen fra unge Sebastian Bialeski. Ja, men det siger, det taler alligevel sit eget tydelige sprog, at han slutter med en 22 darter til sidst, og alligevel så det har jo ikke engang en pil imod sig for at tage det her læg. Så der er jo heller ikke behov for at gøre mere ved det. Og så vil jeg igen sige, at det er
simpelthen så godt at se Dennis Nielsen tilbage. Ja, jeg vil sige et kort gensyn trods alt, men vi ved jo ikke helt, hvad der sker i morgen, for vi sidder her igen i morgendagen, eller stævnet er her igen i morgen med streaming og det hele, og der har han selvfølgelig muligheden igen, Dennis Nielsen, for at spille sig med. Nu skal vi huske, at den næste kamp, vi har på scenen, det er altså med Dansk Islet-dagen, eller det må vi jo gerne glæde os lidt til. Danske Sten Lysen skal op imod Darren Johnson. Og det er en kamp, vi selvfølgelig ser frem til. Lige nu, der giver vi endnu en gang ordet videre til den danske MC Christian Sørensen. Og så er vi tilbage med den næste kvartfinale om et ganske kort øjeblik.